Yeah. Big house. This is my bridge. You're lucky no broke, yeah? Yeah. Where came this all when came down? All broke. This house very lucky, yeah? Yeah. This house lucky. We go to the uncle house, come. Ja, det er så... der har været et stort jordskred her for et par dage siden. Men nu har de lavet det til en vej. Men det er lidt svært at se, men det er altså ret skråt. Og går fortsat op der. Og der kan ske lidt her. Og det er lidt rodet ud. Men nu går vi op og besøger hans onkels hus her. Nu se. Laksman. Og vi er som sagt Pokhara, Nepal. Yeah, Nepal. Making a movie. 7 October. Having big landslide. September 21. Landslide, big landslide. This is year 21 in Nepal. Many people, many houses disappeared. Disappear. Very small trekking. And many people have no job. Yeah, also land der. So I just gonna show here. Ja, heroppe er der så også været. Og man kan også se heroppe på ryggen og... Kom hen! Ja, her var jeg en del. Ja, så... Vi fortsætter med her. Der er lige buffalo herinde. Goddag. 1 buffalo, 2 buffalo, 3 buffalo og en ko. Og de har det jo dejligt. Wow. Her kan vi så se, at har det altså endnu værre. Står de arbejder dernede. Hvorfor? Og ja, det er sådan en større affære det her. Og som sagt, han siger, 4 mennesker der er døde. How many houses disappear? Around 93 houses. 93 huse er røget i den her landslide. Big problem. No dalbati at all. People are dying. Ja, de har det sgu svært. Prøv at tage. Der er nogen, der har været heldige her med huset. 4 people are dying there. 4 people, ja, det sagde jeg. 4 people are dead. De her har så været heldige. Very lucky these people also have stillness her. Se, hernede ligger så søen. Og det er jo det dernede, der er på vej alt sammen. Men det må være nogle enorme kræfter, der er på spil her. Så... Det var så lige en lokal naturkatastrofe her i Pokhara. 4 døde, 96 hus, det vil sige, det er flere hundrede mennesker, der er gjort lemløs. Og som sagt, det er frygteligt, alle deres omhyggelige terrasserede marker, de er også væk. Så nu kan de starte forfra. Livet er altså ikke let herude. Og man kan ikke regne med, at der er noget government help. Laksman, would these people get any government help? Or? No one's help. No help. No one's help. Maybe future some tourists help. You also little help. Yeah. You should actually, water lines, all these school problems.
Yeah. Everything closed. No electricity. Yeah. No It's a water. big catastrophe. Problem. Big problem. Man kan se heroppe på den anden side, hvordan ryggen er terrasseret, ikke? Og hvis det forsvinder, altså så har man kun det her sten nedenunder. Og altså man kan jo ikke dyrke meget ris i det her kaos. Så det er tusindvis af timers arbejde, der står foran dem. Det er frygteligt. Men det ser ud til, at den kommer meget heldig her. Ja. Ja, men jeg tror bare, at vi indtil videre stopper herfra. Og nu må vi se, hvad det næste bliver. Det er frygteligt. Ja. Den her familie havde altså, det er lige for at bringe det her lidt op, den her familie havde altså været nødt til at flytte, mens det stod på det her kaos. Og det er så lidt svært at se, men de er altså i fuld gang med at flytte ind igen. Og man altså sige, de har været, altså herude bagved, det er måske lidt svært at se, men der er altså også noget, der er kommet slaskende ned her bag kostallen, ja, bøffelstallen. Og så som vist, men her kan man se, ja. Der er det altså kommet ræsende ned. Jamen altså. Men livet går videre. I Pokémon. Deserted house. Jamen det ligner, jeg ved ikke hvad. Nå, ja. Jeg bringer det her med markerne op her. Kan man se her, de her, hvor står her, de her terrasserede paddy fields, ikke? Så herude, og de har altså tænkt sig at lave en vej eller en flod. Der har den simpelthen, we're going down this way? Yeah. We got this up. Drink tea. Ja, okay. Kan I se her simpelthen et vej igennem. Så nu tror jeg simpelthen bare, de laver en vej heroppe. Det er jo også skide smart. Eller hvad det hedder. Og mens hanggliderne sovløst i gang. Men ja, vi skal ned og besøge noget mere af hans familie. Altså jeg stopper lige, for jeg skal til at kravle ned det her. Kan jeg ikke rigtig gøre med kamera. Jo, god kan jeg så med kamera i hånden. For helvede, der er Himalaya. Ja, lidt bjergbestigning gør ikke noget. Og her kan man altså se det. Ja. Før og efter. Værsgo, mine damer og herrer. Det var den paddy field. Ja. Ja. Disaster. Stroke. Det er frygteligt. Altså en måned siden det her. Og det her hus er altså blevet røget midt over. Og sådan, det er jo ikke ligefrem af dansk luksusbyggeri. Så har det trods alt været hjem for måske 7-8 mennesker. Ja. Det er ikke let at bo tæt på naturen, eller hvad det hedder.